prøv lige at komme med en gang. Har du hørt om placebo og nocebo? Placebo, det er, at din krop faktisk får det bedre, uden at det er den medicin eller den behandling, du har fået, der er ind i årsagen. Den bliver bare bedre til at hele sig selv. Og nocebo, det er det modsatte. Det er, at uden årsag, uden en direkte grund, så bliver din krop faktisk værre. Placebo, det sker faktisk som en del af enhver behandling. Der bliver lagt en plan, og samtidig får man en tro på, at det her det er ikke farligt. Det er ikke noget, der ødelægger ens liv. Når det sker, så sænkes ens stresssystem. Hvordan hjernen fortolker det problem, man har, det dæmpes, og derfor så bliver kroppen faktisk bedre til at hele sig selv. Nocebo, det er det modsatte. Det er, hvis man har et problem, men man får at vide, at det her det er noget rigtig skidt. Det her det er virkelig farligt for dig. Jamen så ser man faktisk, at kroppen den reagerer voldsommere. Hjernen vil fortolke problemet værre og farligere, og derfor vil den passe mere på kroppen. Så behandler, der bruger vi selvfølgelig placebo som en del af vores effekt. Vi snakker med dig, vi undersøger dig ordentligt, vi finder ud af forhåbentlig, at det her ikke er noget farligt. Vi får lagt en fælles plan for, hvad skal der gøres, hvad kan du selv gøre, hvad kan vi gøre, hvordan bliver din fremtid med det her. Og der er helt automatisk, vil vi have en placeboeffekt. Og den ønsker vi altid som en del af vores behandling.